Hej, det er Charlotte fra Kulturskolerne. Nu er der cigarkasse-jam. Sådan der. Cigarkasse-jam er et åbent værksted, og det er for alle. Man kan bare komme, og så kan man deltage. Så kan man sige, at jeg har lyst til at spille cigarkasse-guitar, eller jeg har lyst til at spille percussion, eller jeg vil gerne synge. Og mest af alt så går de bare hen og tager et instrument. Det foregår helt ned på skolen, i stueetagen. Det er der, hvor vi laver morgensamling om mandagen. Og lige så snart jeg har fri fra skolen hver onsdag, så er det bare der, jeg kan gå. Da jeg tog min ven til det, så var det, han kunne godt lide det. Så var det mig og min ven, vi spillede på det sammen. Musik skaber fællesskaber. Når vi synger sammen, forbinder vi os med hinanden. Musik pitcher ind i vores følelsesregister. Musik er en super vigtig ting i forhold til at få et liv, hvor man også har kontakt med følelserne. Jeg bliver så glad, at jeg gerne vil gøre det igen og igen og igen. Og hvis jeg gør det mere, så bliver jeg god til det. Jeg er lidt generet, men når mine klassekammerater synger sammen med mig, så kan jeg godt. Cigarkasse Jam skal både være, at de mærker, kan man sige, hvad det er, musikken gør ved dem. De mærker, at de er en del af et fællesskab, og det er rart. Og de mærker, at hvis de skruer op for ambitionerne, så er vi også klar til at møde dem. Altså hvis de for eksempel får lyst til at gå videre med noget, så går vi med dem.